Det bliver vakt til live af rabbiner Bent Melchers beretning om, hvad der skete i Danmark i oktober 1943, da han var barn. Og hvis man hjalp en jøde med at holde sig skjult eller med at flygte, kunne man risikere at blive skudt på stedet af tyskerne. Man kommer til et andet land som flygtning, er man ingenting. Hele ens baggrund er væk. Man kan have nok så stor en uddannelse, det er lige meget. Man er flygtning, og derfor er man ikke nogen. Jeg føler solidaritet med flygtninge, fordi jeg selv har været igennem hele processen. Danmark blev befriet den 5. maj 1945. Nu kunne flygtningene langt om længe vende hjem. Mange af de jøder i Danmark, der var blevet fanget og sendt til lejrene, vendte også tilbage og blev budt velkommen hjem til deres land. Af og til har man drømme, og under sjældne omstændigheder går disse drømme i opfyldelse. Ikke alene vendte vi hjem til Danmark, men vores familie kom også tilbage til vores eget hjem og til vores ejendele. Det er ikke til at beskrive de følelser, man bliver opfyldt af på det tidspunkt. Jeg tror, moralen er, at man skal følge sin samvittighed. Hvis du føler, at der er noget, der skal gøres, skal du ikke sige, at det må andre klare. Du skal gøre det selv. Du skal gøre forskellen.